Hej alle sammen, velkommen til den her nye YouTube-video. Det er Randys'ne, der er her nu. Vi vil gerne vise jer vores celler. Vi er for eksempel et team på mig. Vi er et team på Goofy, mig, Huge69, Morskills og Huge Sitter. Og så er der snart nogle andre, der kommer op og hjælper os, Mr. Blob. Så ja, lad os starte med at vise, hvad der er herinde. Første celle, der er vores farmercelle. Så yes. Kan Morskills lige forklare, hvad der er. Så her har vi bare sådan lidt vores farmercelle, hvor vi har en masse brød. Vi har også en lille smule meat her. Og så har vi noget seeds, og you know, her har vi stoffet. Så går vi herud. Så har vi sådan main chest room. Vi har, skal vi se, vi har rare her. Vi har large chest her. Vi har en masse iron. Masse mad. Her. Masse iron sets. Og You got me jumping like med en masse lort. Det er ikke lige så godt organiseret. Men vi har en masse her. Yes. Så det er vores 3 celler, vi har lige nu. Så nu der synes jeg, vi skal tage ud og flække nogle iron guys. Ja. Så ja, lad os gøre det. Kom gutter. Der kommer en. Huge guldefar. Her. Jeg fik ham fat. Ja, han sidder fast. De går på mig. Gutter, hjælp mig. Hvad? Jeg døde. De alle sammen gik på mig. Okay, så gutter sagde, jeg døde lige, men vi går tilbage og tænker op, you know. Kom så. Doofy, du går den helt forkerte vej. Kæmpe fight her. Der er kæmpe fight her. Busman. Kom på mig. Nice. Der kommer en til, der er en til. Kom nu, boost mig. Kom. Det er turbomille. Du er for langt væk. Okay, nu er det ikke. Fuck, jeg nåede hende ikke. Ja, kom, nu skal jeg videre. Vi skal have nogen. Videre. Nej, det booster mig op i loftet. Nej. Jeg var med at booste mig. Ja. Lad være med at booste den op i loftet herinde. Ja, men det var fordi, at fejl. Pas på. Fuck jeg fik ham. Der er en her, der har med monkey, er det fucking pis. Jeg troede lige til en med en freaking økse. Jeg hader dem. Lambo, det er værste, det er ikke iron guys, der flækker, så de der lorteøkser. Det var sammen, jeg døde til før. Og det er Doofy. Der er en her. Jeg vil slå ned. Det gjorde jeg også. Fuck, gutter, jeg dør. Jeg skal lige spawn, jeg har 3 HP. Nej, jeg kommer til at købe 2 stone pickaxes for 5.000. Hvad laver du? Jeg kommer. Den ene har fucking low. Jamen, jeg dør. Okay, så nu er vi over hos Finn the Fisker, you know, og vi kan få en lille chance for at få et string, så vi prøver. Jeg er klar. Jeg fik 5 blaze rods. Pis. Okay, så er det mig, der ser ud. Jeg fik også 5 blaze rods. Hvad med dig, Doofy? Du fik også 5, eller hvad? Fuck det. Hvad kan vi overhovedet bruge blaze rods til? Til bandepenge fra. Ja. Bare kom op på ham. Gud, jeg har ham. Ja. Hvad tror du, jeg kan få det? Fucking hacket. Så I det her, bror Kilaura. Kan du have mange ting på så? Nej, på mig. Jeg har 5 HP. Jeg kommer lokker. Jeg er over ved vores celle. Fuck, jeg nåede ikke at komme lokke. Hvis jeg får ham af. Fuck, jeg nåede ikke at få ham. Jeg kunne ikke komme lokke. 0,7 liv. Jamen, min celle. Helt nede i bunden. Jeg kan se ham. Tag ham. Kom. Fuck, der er mange her. Jeg blev skubbet ind i en portal for helvede. Shit, de alle sammen gangbanger mig. De står og kapper mig, shit. Der var, okay, 5 mod 1. Jeg ved ikke, hvad Sofia laver. Nej, men jeg hader chatten disabled. Hvad så? Jeg fik ham. Og det var dig, Doofy. Kom op. Ej, sgu da, easy. Fuck, hvor vi klapper dem. Hvor meget fik du?
Jeg fik et sæt. Okay, så nu går vi ned mod PvP-minen for at runde videoen af. Så det ser jeg lige om lidt. Okay gutter, så vi er simpelthen kommet til PvP-minen nu, som I kan se, at der er også nogen, der prøver at åbne den hemmelige kiste. Og der er ordentlig mange Iron Guys her, det er helt vildt. Vi mangler lige Doofy. Ja, Doofy, han her. Jeg ved ikke, hvad han laver. Han parkour jo nu. Okay. 3. Nej, man går ikke dernede endnu. Jo, okay, alt sammen får noget at spise, okay? Nu. Tam. Nice. Videre. Okay, vi har den. Gå op. Jeg fik en til. Gutter, jeg har det helt for mig selv hernede. Der er en eller anden fucking... Easy. Gutter, ned, gutter. Easy, Dia. Gutter, hjælp mig for helvede. Shit. Hvad er det gør? Og jeg vil gerne have den der pickaxe, faktisk. Nå. Lad os lige komme tilbage til cellen og lægge alt det, vi har tjent ind i en kiste, så viser hvad det er, vi har tjent på den her video, og så er der Jeg tror, vi har virkelig tjent meget, som i ordentligt meget. Ja, så her det er alt det, vi har tjent. Og det er bare, altså, på de her, 20 minutter, så vi har tjent fucking storms, altså. Det er vanvittigt. Gutter, tusind tak, fordi I gad at se med på den her video, og nu har vi jo lavet masser af storms derinde, you know. Så husk at se med på næste video, og subscribe og alt det der, ikke? Så ses vi.